Så start med venstre hånden, der laver denne her vippebevægelse mellem G og H. Så når du er klar, så prøv at se, om du kan med din tredje finger lægge et langt E, sådan her. Når du føler, du har fået styr på det, så kan du prøve at skifte mellem dem her, så det ser sådan her ud. Og når du så er klar til det næste skridt, så den sidste her, den erstatter du med denne her. Så de fire ser nu sådan her ud.